Og Kasper! Ja, I tager bare. Kasper bare så. Kom ind, Lukas. Godt, Alec! Så er I to mod en. Sæt nu ind. Ind med den! Høj! Godt spillet, DSV. Der er to! Kom igen, kom igen! Carl Johan! Du bevæger dig! Armen ned! Alec, vandet står her. Alec. Tag sig ud, Toppe hjerter! Godt, Mads, Tobias. Nico, bare op. Nico! Fian! Kom op, Nico. Kom op. Ej, men det er godt spillet! Ej, det er synd, to. Op igen, op igen. Ej! Ej! Hold på! Hey, rolig! Godt, Frederik. Alene er så plads. Bare fortsæt løbet. Fortsæt løbet ud af. Det er sådan. Det er rigtigt. Kom ind, Alec! Hold op, godt spillet, Alec! Nej! Kom igen, Alec! Godt, du kan med, Tobi! Kom med, Markus! Markus er der! Første gang! Nu! Markus! Godt job! Siger tak til Frederik. Ja, det er fra. Alec her! Lukas, pænt på 17'eren! Godt, Kasper! Rigtigt, Kasper! Det er fuldstændig rigtigt! Skal jeg prøve at spørge, hvornår... Altså, vi er fine, altså... Han lader sig sige der, hvor vi er... Første gang. Godt spillet, Magnus! Kom igen, Alexander! Kom igen, Alec! Kom! Hey, Chris! Det er Sepp! Det er godt kommet, Sepp! Det er nødvendigt, Sepp! Første gang, kom nu! Alec! Flemming. Hvad så? Hvad så? Hvad så?
Godt læs, Sepp. Lukas er der, Lukas er der. Bare flyv med ham, Erik. Kom nu, Tims, men hvor er det?
Hold det lidt.